Så er vi til Sankt Hans hos Leif og Anna, og vi er blevet simpelthen, prøv lige at se her, nogle jomfruhummer, danske hummer, østers, hvad har vi mere her, og masser af rejer, ikke? Og så et godt selskab her. Taler altid. Okay. Og hvis der ikke er nogen, der gider at snakke, så taler man bare til kæmper. Ja, netop. Og så er der hele børneflokken hernede. Næsten hele børneflokken. Der er lige en, der mangler. Nå. Ja, nu er det sådan, det er lidt frivilligt i hvilken rækkefølge man sådan går ombord i det, ikke? Og det er Leif, og han er vært. Men Østers er jo et meget godt sted at starte. Og så, men her der er sådan en, ja, svenskerne kalder det en skorkenrøre. Så, men det er med øreæg, så det er sådan ekstra, den er super god. Så er der krevetter, franske, ferske, kørt fra Frankrig for 3 dage. Det var godt. Jomfruhummer og danske hummer. Og til de hummer, der kommer lige sådan en hvidløgs smørsovs, som er varm. Så det tager vi lige om en lille øjeblik. Vi skal snart have min solbriller.